Hvad så allesammen, og velkommen til den her video her. I dag der står vi simpelthen på parkeringspladsen ude foran Bilka, og det er simpelthen fordi, at i dag der skal vi altså lave en 24 timers challenge i den her bil. Det er altså min nye bil, jeg har lige fået den her for lidt siden. Det er sådan en DS, er rigtig lækker. I dag der skal vi altså tilbringe 24 timer i det her monster her, og vi må altså ikke forlade bilen, så når vi starter vores timer, så må vi altså ikke træde ud af bilen. Så er det min tur. Okay, så skal lige her på siden, ja. Mens du går, så snakker du. Så det vi gør, det er at vi... Ej, det er også lidt mærkeligt. Så det vi skal, det er, vi skal altså ind i Bilka nu, og så skal vi lige passe på den der. Vi skal altså ind i Bilka nu, så skal vi altså have handlet ind, fordi vi må ikke forlade bilen i 24 timer. Så vi skal have vand, vi skal have snacks, vi skal have alt det lækre. Og så kører vi selvfølgelig på, ja det ved jeg ikke, et eller andet sunset eller sådan noget i aften. Men i hvert fald, lad os komme ind og få handlet ind. Kom ind og få handlet ind, det lyder også mærkeligt. Men lad os komme afsted og få handlet ind. Ej, det lyder også mærkeligt. Men lad os bare komme ind. Inden vi sætter os ind i bilen, så vil jeg lige vise, hvad vi har taget med. En jakke. Og det er Rebekkas, det her. Det er ikke noget, vi har taget med. Nej, de skal ikke bruge vasketabs i en bil, vel? Nå, det er det, den kører på. Vidste du ikke det? Vi har taget dyne og puder med. Det er altså det, bagagerummet er fyldt op med. Fordi vi skal jo tilbringe 24 timer, så vi skal jo sove i bilen. Lad os komme ind i bilen. Lad os komme ind. Yes! Så slog klokken altså 1, så lukker vi altså dørene, og så sætter vi så 24 timers timer på. Vi har altså dørene åbne her, og lige så snart vi lukker dem, må vi altså ikke gå ud af bilen i 24 timer. Nej. Jeg er klar. 3, 2, 1. Nu er det altså nu. Vi har en timer her, og så skruer vi altså bare den op på 24 timer. 23 timer, 59 minutter og 59 sekunder. Og så starter vi den simpelthen. Starter vi den nu. Go. Sådan der. Så er timeren altså sat i gang, og vi har altså lukket døren til bilen. Nu er vi altså ikke træde ud i 24 timer. Skal lige hjem lynhurtigt til Rebekka med de her opvasketabs her. Hun er helt vild med de her. Hun kan sagtens æde sådan en pakke her på få timer, altså. Hvis det er, du godt kan lide sådan nogle 24 timers challenge her, og gerne vil have, at vi laver flere på kanalen, så er du meget mere velkommen til at hoppe ned og smide en video i kæmpe like. Kan vi ramme 10.000 likes på den video her? Det går yes, fuldstændig vanvittigt. Og så skal du selvfølgelig ikke huske. Nej, det skal du ikke huske. Nej, lad være med det. Det er dumt at huske. Men du skal selvfølgelig ikke glemme at gå ned og subscribe til kanalen, så hop lige hernede på det store fede røde knap og tryk abonner. Det vil gøre os super super glade. Vi har også købt nødder. De her nødder, de er nødder. Det smager hjernedødt nødder. Og vi skulle tanke jo. Vi skulle tanke. Det må vi lige finde ud af, hvad vi gør, fordi vi må ikke gå ud af bilen. Vi glemmer at tanke. Det var det vigtigste, vi skulle jo. Der er sådan et eller andet ulækkert på min her. Ja, prøv at se der. Ad! Jeg kunne pille det af! Det har været godt vejr i 2 uger i stræk. Ikke en eneste sky. Lige snart vi tænder kameraet, skyer det helt. Hvor lang tid er det gået? Der er altså gået 10 minutter indtil videre her. 10 minutter, mand. Men prøv at, vi kan godt klare det. Bare lad være med at åbne dørene. Vi låser dørene, så er der ikke nogen, der kan komme ud. Hej skat, vi kommer lige forbi, fordi jeg har sådan nogle opvasketabs her til dig. Ja, okay. Det var dem med sour cream and onion, du gerne ville have, var det ikke det? Der er i hvert fald en lille kirsebær i midten, så det håber jeg, du kan lide. Jeg tror, det er sådan en edition et eller andet. Ej, okay, nu skal vi også lige passe på med at joke for meget med det. Det her det er ikke snacks, okay? Nej, det skal... du skal også lige hente nogle glas og noget toiletpapir til os. Jeg nægter simpelthen at tørre røven min jakke igen. Jeg gider simpelthen ikke igen. Det er jo simpelthen for ulækkert. Vi bruger sådan noget her. Ja, vi vil gerne have det toiletpapir der. Yes. Du skal ikke stille det der. Vi skal bruge det herover. Det er 24 timer, ja. Den der, den fikser I selv. Sådan, vi har fat i det. Nej, nej! Rul den ind. Jeg ruller den ind. Sådan der. Så håber jeg ikke at høre mere fra jer. Nu regnede jeg med, det var Rebekka-tid, ikke? Se, nej, det gjorde jeg ikke. Vi ses. Ikke mere det kæreste noget, det her. Drengrøv, brug ikke tandpasta. Røg ned mellem sæderne. Det er drengrøv, bestiller. Okay, vi er altså på vej her, som I kan se, så kører vi ud i det åbne blå. Nu skal vi have noget benzin på, og vi har gået overvejet, hvad fanden vi lige gør, fordi vi må ikke gå ud af bilen. Vi kører hjem til Valdemar nu, og så må han... han kan sgu da ikke tanke. Nej, det tror jeg ikke, han kan finde ud af, men nu prøver vi. Kom så, Valdemar. Please. Ej, du forbandet satan. Vi vil vente her på, at han kommer tilbage. Ja, lad os lige vente her lidt. Se, allerede går det galt, ikke også? Jamen, du skal helt om bagved, jo. Nå, vi skal altså... Kom! Stræk det, hvad? Stræk det så meget. Vi har noget vand liggende herom, og vi gerne skylle de her Red Bulls her, fordi de er sygt klamme oppe i toppen. Ja, vi har vand her. Skal vi lige skylle dem? Vi keder os, når vi gør det her. Ja, det er godt nok mærkeligt, det her. Jeg har aldrig nogensinde gjort noget lignende. Der har vi ham, jo. Hej, Valdemar! Hej. Jamen, jeg skal hjælpe med at tanke, ja. Ja, men så bare hop ind. Fedt, du lige kunne være med. Ja, velkommen til. Nå, men vi skal bare lige på tanke. Åh nej. Ej, du skal ikke tage af mig, er du sindssyg, mand. Det du gør, det er, du tager det her kort her. Så stikker du bare ind i maskinen. For helvede, så skal jeg give dig min kode. Jeg tror, det er det, der er koden. Og så skal du lige ramme hullet. Altså, du skal ikke bare hælde det ind i bilen. De penge der, dem trækker vi bare fra din konto, kan vi sige. Skal vi gøre det? Det var fandme fedt, du lige gav tanke på dit eget kort her. Det var sgu sødt.
Og pas på vores pisseflasker. Vi har taget dem her med til, når vi skal pisse. Fordi I sidder sikkert og tænker, I skal ud og tisse på en tisse. Hvordan gør I det? Prøv at se her. Vi har faktisk også en 2 liters med til Oscar. Ja, så har vi taget en lille en med. Den så til mig, fordi det skal jo passe til Olsen. Hvorfor griner jeg det? Det er jo dumt. Jeg står og tisser mig selv. Det er bare fordi, så kan andre ikke lave den på mig. Ja. Nå, nu kan andre ikke lave sjov med det. Ej, vi må godt åbne dørene jo. Du må bare ikke røre jorden jo. Vi må godt åbne dørene. Nu holder vi her på min pisseflaske. Også godt. Lige sådan lige snige min fod ud her. Det er Sankt Clemens skolen, det er vores gamle skole. Den sorte streg er lige derovre, mand. Kan du huske den sorte streg? Jernbanestreg. Men vi tænker altså, at vi er begyndt at blive en lille smule sultne, fordi klokken den er, hvad er klokken? Klokken den er næsten 2 lige nu, som I kan se her. Så vi tænker altså at spise noget mad nu. Kylling med karry sandwich er der her. Skal vi lige se, hvor lang tid der er gået nu? Ja. Der er ikke gået så lang tid. Ja, som I kan se her, så er der altså gået en time. Men ja, vi spiser frokost nu, og så sidder vi bare og chiller her. Ja. Nu er vi altså kommet helt ud. Altså Oscar, han kan ikke tisse. Der skal være 0 mennesker. Altså, ja. Det er lige før jeg ikke skal være her, før han kan tisse. Altså, der er ingenting herude. Men ja, nu kan Oscar endelig få lov til at gøre sine ting. Ej, min mobil begyndte at oplade, når du tissede. Prøv at blive ved. Jeg kan se det hele ud af øjekrogen. Grineren. Nej, du skal ikke give mig det, mand. Nu skal du lige tage låg på den der. Hvor er låget henne? Hvor er håndsprit? Hvad satan? Elias håndsprit. Giv mig noget, jeg lige kender jo. Jeg rører ikke ved noget, før jeg får håndsprit. Så sådan der, det er vigtigt også at vaske hænder. God hygiejne. Det gør altså, at man ikke bliver syg. Ja, præcis. Også fordi corona og sådan noget der. Så det er godt, man lige har en håndsprit med her, fordi vi må ikke gå ud og vaske fingre. Ja, vi har altså besluttet for at gå live på Instagram. Sindssygt dejligt at se så mange, der er kommet ind her. Så hvis du også godt kunne tænke dig at komme med på den næste livestream, når vi lægger billeder op eller stories eller et eller andet, når vi gør klar til video, følg os lige på Instagram. Vores navn, de står lige her. Følg lidt mere med i vores hverdag, hvis du har lyst. Ja, så vi livestreamer lidt, så vender vi tilbage senere. Slap af. Træk vejret. Giv slip. Slap af. Er en blod? Det er helt begyndt at køre rundt i hovedet. Jeg er ens hjerne. Det er sådan. Så lige pludselig den ene vej, og så pludselig den anden vej. Det var til, at nogen ringede på et tidspunkt. Jeg var ved at give op der. Nu er jeg altså lige kørt hen til vores fætter. Hvis I kan huske lille fætter Anton og lille fætter Svante, så er det dem, vi kørte hen til, og vores onkel selvfølgelig. Så vi vil lige køre ud og sige hej til dem. Hej! Hej Milo! Hej! Hov, god dag! Hov, har vi nogle flasker og sådan noget? Den kan du sgu da ikke få din dealer nede i den. Nej, det kan jeg ikke. Men man kan lige stikke Ja, så. Hvor er Svante? Så vi kommer ud til vores fætre. Svante og Anton svarer på spørgsmålvideoerne. Vil du være klar på at lave en til sommer? Jeg skal også slikke og have hele turen, var du? Tak for hunden, vi smutter. Hvorfor kan jeg ikke rulle op nu? Pis. Det klipper. Jo, så giver vi ham en klipning også. Vi har karantæne herinde i bilen i 24 timer, eller det er noget, vi selv har sagt. Det er faktisk lidt dumt, fordi det er værre end en bilferie, det her jo. Store, fede og meget behårede. Peberfrugter. Lige præcis. Det var lige præcis. Peberfrugter, der var den. Du kan bare beholde det der, Svante, så okay. Vi finder det dig. Det gør jeg. Der er simpelthen altså lige gået nogle timer nu, og I kan lige få lov til at se, hvor lang tid vi har tilbage nu. Som I kan se her på timeren, så har vi altså 18 timer igen. Vi keder os helt vildt meget. Det vi gør nu, det er, at vi er på vej ud for at se solnedgangen, så vi leder lige efter et fedt view, hvor vi kan se det henne. Så ja, der er vi på vej ud nu. Er vi simpelthen ankommet til det her fjerne sted, langt, langt ude i ingenting. Det hedder faktisk siden. Solen den går altså ned lige her om bag os, så det vi gør, det er, at vi åbner bagagerummet, så ligger vi i sådan sæderne nede, eller meget romantisk, ikke? Det er faktisk meget romantisk. Det er fordi, vi keder os røv meget, ikke også? Så vi skal bare have noget at lave. Jeg gider ikke at se ned i kommentaren. To drenge må gerne sidde og se solnedgangen sammen. Ja. Det er bare lidt mærkeligt. Hold kæft, nu ser vi den solnedgang. Vi åbner den her. Ej, perfekt. Så ligger vi siden ned her. Ej. Jamen det ser rigtig godt ud. Ja, lige lidt svært. Så ligger vi her og får solen lige i hovedet. Jeg tror, vi er kommet lidt for tidligt. Ja, der er stadig en time siden gå ned. Det er sgu lidt mærkeligt at ligge her med dig. Så jeg har aldrig nogensinde gjort sådan noget med Rebecca. Jeg har heller aldrig gjort sådan noget med Josefine før. Det er ret mærkeligt.
Nu er det altså lige blevet nogle timer senere, I kan se, at det også er blevet mørkt. Vi er altså lige drive-in ved Bull for noget mad og spise, fordi vi er sultne nu. Vi skal have noget froderen, og vi tager selvfølgelig drive-in, for det kan man i bilen. Det er en af de eneste ting, man kan i bilen, det er drive-in. Jeg har sådan lidt ondt i hovedet. Jeg tror, det er fordi, vi har været inde i bilen så meget. Jeg tror helt ærligt, den her gør, jeg tror seriøst ikke, den er sund at sidde i så meget. Jeg er også begyndt at få lidt ondt i halsen. Er den der? Ja. Har du suttet på den? Ja. Ja, det er ikke det, man skal. Altså, for at ligesom gøre den fugtig, så den ligesom kan... Tusind tak. Tak. Lige måde. Jeg tænker lige, at vi lige kan se, hvad klokken er blevet, og hvor lang tid vi har tilbage. Klokken er altså lige nu 9. Vi har 16 timer tilbage. Oh, vi er ikke engang halvvejs. Nej, vi er ikke engang halvvejs. Jo, der er gået 8 timer. Jo, vi er sultne, og vi skal lige bare spise noget mad nu. Ja. Nu har vi simpelthen spist. Vi skal have det med skraldet, så vi holder lige her ved en skraldspand. Nice. Min side, mand. Vi har også lige set en film, så der er lige gået noget tid. Nu er klokken altså 10:30, og der er altså 14 timer og 31 minutter igen. Jeg ved ikke lige, hvad vi gør nu. Jeg tror, vi kører et sted hen. Måske ser en film mere eller et eller andet, og så tror jeg, vi går til ro. Men i hvert fald så finder vi lige ud af, hvad vi gør. Vi opdaterer lidt senere. Wow. Nu har vi fundet vores spot, hvor vi vil sove. Og det er altså inde i en skov. Eller så lige i indgangen af en skov, hvor man kan parkere bilen. Blandt andet fordi, at der er helt mørkt her. Der er ikke nogen gadelamper eller noget. Men det er ret nøjeren, fordi vi er jo i en skov. Lige nu er det nøjeren, når lyset er tændt. Vi skal altså ligge os til at sove her. Og jeg har jo pakket lidt ting til, når vi skal sove. Fordi jeg har jo glædet mig rigtig meget. Sådan ligesom en lejerskole, bare skal sove. Hvad har du pakket? Noget med her. Bare lige nogle ting. Så tandbørst og sådan noget. Lige ved at åbne døren, lige børste tænder og så lige. Så fordi, at man kan godt gå hen og blive sådan lidt bange, når man sover i en bil. Så folk kan kigge ind i vinduet og sådan noget. Så jeg også taget lille blå en med. Hvad, har du taget en bams med? Ja. Så mærkeligt, mand. Jeg tror, det er det for i dag. Jeg tror, vi vil lægge os til at sove, fordi solen den står altså op klokken. Nu søger jeg lige 06:32 eller sådan noget. Så vi skal altså sådan forholdsvis tidligt i seng, hvis vi skal kunne falde i søvn. Der er altså 14 timer og 8 minutter tilbage. Det vil sige, at vi har været i bilen i 10 timer i træk nu. Indtil videre i 10 timer. Tak for dynen, må jeg sige. Det er Oscar, der har kæmpet med at få alt det frem og tilbage her. Det er simpelthen helvede at komme over den her. Vi skal til at gå i seng, eller hvad man siger. Til at sove. Ja, vi skal til at gå i bil. Så tænd den alene. Kun den lille. Jeg kan ikke tænde lyset igen. Hvordan tænder det her lys, mand? Oh my god. Sidder fandme en tandbørste i munden. Man kan ikke se, om det er en tandbørste, altså. Ja, så vi siger altså godnat herfra, og så ses vi bare i morgen. Godnat. Det har været sindssygt i nat. Der er helt bukket på alle ruder. Jeg har sovet ringen i nat, mand. Jeg har sovet sindssygt godt. Ja, godmorgen alle sammen. Altså, vi er lige vågnet nu. Jeg valgte at lægge mig om på forsædet, fordi at bagsædet, der lå ens ben sådan her. Ja, helt krympet sammen. Men i hvert fald, der er fuldstændig dukket på ruderne her, så vi kan se hele vejen rundt. Klokken er simpelthen 07:09. Vi er så 5 timer og 50 minutter tilbage. Så næsten 6 timer endnu. Det har været koldt. Jeg har bare frosset her. Lige her hen over min mund, og det der, for der har ikke været noget dyne. Man kunne virkelig godt bruge at komme ud af den bil nu her. Mads, hvordan fanden har du kunne være i sådan en bil her så langt? Mads har også lavet en 24 timer til bil. Og Mads' ben, de er altså bare... Ja, de er bare 2 meter alene, altså. Så, vi skal i hvert fald lige vågne, så opdaterer vi senere. Så vi lige kørt over til vores far her. Klokken den er nu 09:25. Der er altså under 4 timer tilbage. Vores far han sagde, at han lige ville komme ud med noget mad til os. Ja, lige lidt morgenmad. Vi har kun fået den her drikkejoghurt. Men vi vil gerne lige have noget ordentligt, fordi vi skal jo stadig være her i noget tid, kan man sige. Nu er vi 4 timer tilbage, og vi aner ikke, hvad fanden vi skal lave. Vi sidder legit bare og glor. Altså, vi sidder bare og kukker. Så vi sidder bare og venter på, at vi kan komme ud af den her bil her. Så, nu kommer han. Kan man ikke stille en bakke på her? Ej, hvor sindssygt. Det er stille kopperne der. Ej, hvor sindssygt. Det er ligesom at få mad på sengen. Der er te, et glas juice, en ostemad. Kommer jeg blødkok, det er ikke lige om lidt. Vi kan lige bore med det hele med... Skål. Godmorgen. Ja, godmorgen. Altså... Jeg kunne godt mærke den der i halsen. Jamen, man kan ikke smage det ordentligt, hvis man ikke ender det. Så, nu kommer rundt 2. Der er blødkok æg. En lille rugbrød med smør. Det er nok nede fra bæren. Æble, salt, men det er så til ægget, ikke? Skål. Tusind tak for det, Fug. Ja. Nu vil jeg altså bare lige nyde den her mad her lidt og få snakket lidt med vores fokus. Så næste gang vi optager, det bliver altså når vi stiger ud af bilen. Okay, drenge og piger, nu er der simpelthen få sekunder til vi skal ud af den her bil her. Nej, der er 40 sekunder. Vores timer her, den har så kørt i 24 timer snart. Vi har siddet i den her bil her i 24 timer. Nu skal vi vi skal fandme ud nu. Kom så. Nu ringer den. Så ring dog. Jeg ringer dog. Så er det ud. Freedom! Første gang jeg rører jorden i 24 timer. Nej, hvor er det vildt at stå op igen. Man kan strække sig nu. Yes!
mand! Øj, mand, er du sindssyg. Det her, det gør vi aldrig igen. Aldrig nogensinde i hele mit liv, jeg skal sidde i en bil i 24 timer igen. Nu sidder jeg i den bil i 24 timer, det har været varmt, det har været anspændt, det har været anstrengende. Vi skal altså op på toilettet og alt muligt, men vi er så færdige med videoen, så vi tænker altså bare at afslutte den nu. Det er vi. Det her, det var altså vores 24 timers challenge i en bil. Jeg må sige det sådan her, jeg har aldrig nogensinde lyst til at gøre det her igen. Mig og Oscar, vi har undervurderet det her fuldstændig. Men i hvert fald, tusind tak fordi du har set med på den her video her. Hvis du godt kunne lide den og gerne vil have, at vi laver en 24 timers challenge et eller andet sted, så må du rigtig gerne smide et kæmpe stort like på den her video her. Og så husk at subscribe til kanalen, hvis du ikke har gjort det endnu. Husk at følge vores Instagram, de står lige her. Hop ind og følg dem, hvis du vil have lidt bag om kameraet i sådan nogle videoer på et andet tidspunkt. Og så er der ikke mere tilbage end at sige en tusind tak fordi du har set med. Vi ses. Hej.